så smuk med sin julepynt, minder mig om en drøm, som jeg havde sidst jeg blev født. Så nu er det endelig jul, jul igen. Jesus, barnet fra Bethlehem, blev betragtet som psykopat. Det er i dag hans fødselsdag, så nu er det endelig jul, ja, jul igen. Dage med sange og dage med fred og tid til kærlighed og julelys fra sidste år. Så blev det endelig jul, jul igen. Der er et barn, der beder til Gud i smuk enfoldighed, imens jeg bærer træet ud. Ja, så blev det endelig jul, jul igen. Gaden er så smuk med sin julepynt, den minder mig om Lyngby hovedgade. Og dengang med mormor og morfar, da jeg var barn, så nu er det endelig jul, jul igen. Jeg skulle lige have